Velkommen til den her lille demonstrationsvideo, der viser, hvordan man registrerer sig som primær producent på Fødevarestyrelsens hjemmeside. Vi skal nok lave et link på vores egen hjemmeside, men i den her video prøver vi at køre hele processen igennem. Man går ind på Fødevarestyrelsens hjemmeside, der hedder fødevarestyrelsen.dk, og så kommer man op på Fødevarestyrelsens hjemmeside, deres forside, og der går man ned og klikker på det punkt, der hedder Fødevarevirksomhed. Og der kommer man hen på en side mere, hvor man i den midterste søjle kan se, at der er noget, der hedder blanketter. Og der er et punkt nede i søjlen, der hedder autorisation og registrering og ejerskifte. Og den klikker på. Og nu er vi sådan ved at være fremme ved autorisation, registrering og ejerskifte. Går man lidt ned på siden, så finder man et punkt, der hedder udfyld blanket. Og nu er man i gang med sin online registrering som primær producent. Og lige til at starte med, der bliver der stillet nogle grundlæggende spørgsmål. Altså har din virksomhed et CVR-nummer? Er det momsregistreret? Ikke momsregistreret? Jeg vælger i min situation at sige nej, jeg er ikke momsregistreret. Man skal give sin virksomhed et navn, så jeg kalder den noget så fantasiløst som Flemmings Biavl. Jeg skal i det næste punkt svare på, om jeg anmelder min egen virksomhed, eller om jeg gør det på vegne af nogle andre nogen, og det er jo lige til, jeg anmelder min egen virksomhed. Og nu kommer det smarte. Hvis du har en nem idé, så kan du gøre det hele digitalt ved at krydse punktet af hernede, der hedder send, eller afleveringsformen være digitalt, men jeg kan også vælge at printe det ud på et stykke papir, så skriver jeg det under, og så sender jeg det direkte til Fødevarestyrelsen per post. Og det er så det, jeg vælger at gøre her nu. Jeg går ned i højre hjørne og trykker på fortsæt. Og da det er en helt ny registrering, man laver, og jeg ikke har noget CVR-nummer, så skal jeg altså gå ind og sige, at jeg starter en ny virksomhed. Og så kommer der straks nogle ekstra spørgsmål. Hvad er det for en virksomhedstype? Jamen min virksomhedstype er det øverste punkt, altså virksomhedens kunder er først og fremmest den almindelige forbruger, detailvirksomhed og visse primære producenter. Jeg går igen ned i bunden af siden og går ned og trykker på fortsæt punktet, og så kommer der nogle nye spørgsmål op. Jeg skal angive et startdato for min virksomhed, og det gør jeg så per dags dato. Og undskyld, jeg går ned også og skal krydse det sidste punkt af, der hedder, hvordan opbevares varerne? Jamen, der opbevares ikke fødevarer på køl eller frost i virksomheden, så derfor krydser jeg den sidste svarmulighed af. Og nu er jeg så endelig ved at komme frem til det, som det hele går ud på. Hvad er det for en virksomhedstype? Og hvad er det egentlig, jeg ønsker? Jamen, der er et punkt hernede, hvor der står biavler, og vi er så sat sammen med salg af fødevarer indsamlet i naturen, f.eks. svampe, bær, ramsløg, birkesaft, tang og lignende. Jeg går ned og trykker på punktet fortsæt. Og så skal jeg igen give nogle kontaktoplysninger omkring mig selv. Og da jeg ikke har noget CVR-nummer, så skal jeg bare fortælle, hvor jeg bor henne. Og det kunne jo passende være i 4200 i Honningby. Jeg skal opgive et telefonnummer. Og jeg skal opgive min mailadresse. Og det er nogle oplysninger, der skal gives. Jeg har ikke noget EAN-nummer, jeg har ikke noget hjemmeside. Er virksomheden medlem af en kæde? Nej, det den spørger om, det er ligesom om vi er medlem af Aldi eller noget lignende. Nej, det er vi ikke. Og så skal jeg opgive kontaktpersonen, oplysningen, og det er jo passende mit eget navn. Og jeg skal opgive mit telefonnummer, og jeg skal opgive min e-mail. Og så er jeg sådan set ved vejs ende. Jeg går ned og trykker på punktet fortsæt. Og så spørger den mig af, om jeg skal videreføre min kontrolhistorik. Og da jeg jo er en ny virksomhed, og vi ikke er underlagt nogle af de her kontrolhistorikker, med mindre at man også er autoriseret, så går jeg bare ned og trykker på fortsæt.
Og så kommer jeg sådan set til den side, der hedder anmeldelse af fødevarevirksomhed. Du er nu på den side, hvor du kan udskrive, og man skal som sædvanligt lige trykke under, at jeg er klar over, at jeg skal udskrive, og jeg skal underskrive, og jeg skal sende min anmeldelse per brev, sammen med eventuelle bilag. Og det skal sendes til den her adresse, der hedder Fødevarestyrelsen, Stadionparken 31-33, eller det hedder Stationsparken 31-33, og det ligger i Glostrup. Og så kan jeg ellers gå ind og se og udskrive min anmeldelse. Og sådan kommer den til at se ud på min computer, og så kan jeg gå ned i det her punkt, og så kan jeg ellers udskrive min anmeldelse, og så kan jeg sende den afsted, og herefter får jeg så et skriftligt svar på, at jeg er registreret som biavler.